Er du så en rigtig prinsesse? Det er jeg i hvert fald gift med en rigtig prins. Jamen, Tak. Men jeg venter til lidt senere. Kommer du til ultragallet så? Jeg er i hvert fald blevet inviteret. Og jeg håber, jeg kan komme, men jeg er ikke helt sikker, om jeg kan eller ej. Ja. Hvad skal du så? Det ved jeg ikke. Men det ved hun nu. Kronprinsesse Mary kommer til Ultragalla i Horsens den 21. november, og vi kommer rundt i hele landet. Se mere på dr.dk/ultragalla. Oh my god! DR Ultra og Maryfonden siger nej til mobning.